Når vi har med naturlig ventilation at gøre, så er det jo svært at vide lige præcis, hvor meget vi ventilerer. Det er meget individuelt, fordi vi jo både ventilerer via åbne vinduer, men det vil vi jo også gøre, når vi har mekanisk ventilation. Men åbne vinduer, det gør vi jo ofte, når vi synes, at der trænger til at blive skiftet lidt ekstra ud. Det kan være, at man har åbent vindue ind til soveværelset. Det kan være, at man åbner vinduet, når man nu laver mad. Det vil være en god idé, i øvrigt, ligegyldigt om man har mekanisk ventilation eller naturlig ventilation. Fordi når man tænder for sin emhætte, jamen så vil det suge så meget ekstra, det skaber ubalance i hele systemet, og så er det en god idé at åbne vinduet, så der kommer frisk luft til. Derudover så kan man så sige, jamen der er jo ikke normalt ikke ret mange motorer, der indgår i naturlig ventilation. Det kan der godt være. Vi kan godt have et naturligt ventilationssystem med fugtstyrede ventilatorer i vores badeværelser, for eksempel. Så, men dermed gør det ikke til et mekanisk ventilationssystem, at der er nogle fugtstyrede ventilatorer. Det gør jeg bare lidt mere effektivt. Men ellers kan man sige, at man behøver det ikke. Man kan også have aftræksrør for alle sine brugsrum. Og de aftræksrør for bygningsreglementet, de skal være de her 200 kvadratcentimeter. Det svarer til enten 15x15 i firkantrør eller 160 mm i diameter, hvis det er et rundt rør. Og alt i alt, så siger man, at en fornuftig ventilation, det er, at vi skifter halvdelen af luften ud per time. Og halvdelen af luften ud per time omregnet, det giver faktisk en værdi i bygningsreglementet, hvis man går derind og kigger. Det kunne også være, at man lige skulle kigge i anvisningen i øvrigt. Så hvis man går ind og kigger i anvisningen, skal vi lige rette sted hen. Kapitel 6. Lige se en gang. Der er forskellige måder at ventilere på, og jeg mener også, det står et eller andet sted hernede. Hvor meget det nogenlunde er. Nu kan jeg selvfølgelig ikke lige finde det. Men generelt set, så er det de her en halv gang i timen, vi skal have. Og de 0,35 liter per sekund per kvadratmeter etageareal, det svarer nogenlunde til en halv gang i timen. Og her der kan vi se det her omkring naturlig ventilation. Og det kræver selvfølgelig, at vi har noget luft, der kommer ind. Og det gør det selvfølgelig af nogle kanaler. Det kan være kanaler i vinduer, hvor man har en spalte, ventiler. Eller man kan have nogle direkte ventiler igennem væggen, som er fugt, isoleret og så videre mod kondens. Hvis man kigger lidt mere her, der står lidt mere om det. Der står her lidt om meget luft og så videre. Det er så daginstitutioner, men der vil man faktisk se, at der står noget, der hedder 0,35 liter per sekund per kvadratmeter etageareal. Det er lidt anderledes end men det vi ellers måske har set i det gamle bygningsreglement, der brugte man 0,35 liter per sekund per kvadratmeter etageareal, men det var nettoareal. Det var det indvendige areal. Nu arbejder man bruttoareal, og derfor har man sænket denne her faktor til 0,3. Sådan så det stadigvæk giver de her cirka en halv gang i timen. Når der bare står etageareal, så er det lidt svært at vide, hvad det er. Og derfor skal man vide, at de der 0,3 liter per kvadratmeter etageareal, det er altså per kvadratmeter opvarmet etageareal, og det er altså et bruttoareal, man bruger. Så det ændrer en lille smule for det. Jeg går ud fra, og det kan man så sige, det er måske lidt uretfærdigt, for får en lille smule bedre ventilation ved at ventilere med den mængde, vi har herop. Og der kan man altså vælge to ting at sige. Hvis jeg skal have den samme kvalitet af luft, så kunne jeg godt beregne den ud for de der 0,38. Fordi så ved jeg, så har jeg det samme. Men det gør jeg ikke. Jeg beregner ud for de 0,3, jeg har heroppe. Så jeg bruger altså det luftskifte, jeg har heroppe, i stedet for det, jeg har hernede. Det kan man jo så sige, det giver jo lidt en besparelse, lidt en fordel for det. Men sådan vil det ofte være, når vi har naturlig ventilation. Det vil give en lille smule mindre ventilation, end vi ellers ville have. Så hvis vi skriver her. Ventilation med naturlig ventilationssystem. Det er vel lige med her. Og der har jeg faktisk det tal, der står heroppe. Så jeg siger bare, det er lige med de her 51. Og det er jo et liter per sekund. Så den der værdi, der står her, den skal jeg også herned. Så liter per sekund. Behøver ikke så mange decimaler.
sådan der. Det vil jeg gerne have lavet om, ligesom det, jeg har heroppe, så jeg vil gerne regne det om til luftskifte i kubikmeter per sekund. Så nu kunne jeg jo godt se lige med det, der står heroppe. Skal jeg lige se den en gang. Der. Jeg ser lige med den værdi, jeg har der. Og denne herovre. Det, der nu sker, det er, nu har jeg sagt, at denne her skal være lige med det deroppe, fordi jeg skal sådan set bruge stort set det samme, jeg har herovre. Så tager jeg den værdi her, og lige trækker to gange til højre. Læg mærke til, så tager den faktisk og skriver det samme, som der står deroppe. Nu gik det lidt. Her, der kan I se, den begynder at lave om på formateringen. Og så er der sådan en lille boks her. Jeg vil gerne have kun fyldt. Den skal ikke begynde at rode med min formatering. Så formaterer kun fyldt. Nej, fyld uden at formatering. Den nederste skal jeg bruge. Sådan der. Fordi så ser det jo sådan set pænt ud. Nu har jeg alle dem her, de tomme celler her. Dem vil jeg gerne have samme formatering videre ned. Så jeg hiver lige et stykke ned. Sådan der. Fordi så har jeg den samme formatering. De celler, jeg nu har her, dem trækker jeg så videre ned. Sådan her. Så tager den faktisk alle de værdier, jeg har, og regner videre. Jeg har godt nok fået lidt mange decimaler med nogle af dem, så den må jeg lige formatere også. Væk med decimalerne her. Den værdi her, grad luftskifte i kubikmeter per sekund, den er forkert. Fordi hvis jeg tager den, så kan vi se, den tager noget værdi heroppe og bare gentager den værdi. Det skal jeg ikke. Så de værdier, jeg har her, de er nogenlunde rigtige, i hvert fald hertil. Så siger jeg lige med. Og så er det den der værdi, jeg har deroppe, som skal divideres med 1000. Sådan der. Den værdi er den samme, og denne værdi er den samme. Denne her energi, den tager og bare skriver den værdi, jeg har heroppe. Det skal den ikke. Det den skal gøre, det er, at den skal tage og gange mine værdier her med hinanden. Hvis jeg går herop, så kan I se, så ganger den alle de værdier her med hinanden. Det skal den også gøre hernede. Så her, der skriver jeg lige med. Og så tager jeg den værdi der, gange med den værdi der, gange med den værdi, og gange med den værdi. Og så skal det også lige formateres. Sådan der. Så jeg bruger altså, hvis jeg regner ud her, så bruger jeg 4.335 kilowatt-timer heroppe, der bruger jeg, og det er det samme, der bruger jeg 1098. Så jeg bruger selvfølgelig noget mere. Så har jeg økonomien med det her, det er jo også nogenlunde det samme, kan man sige. Så der er noget, jeg skal bruge, jeg ser lige med. Fjernvarme, det er den værdi, jeg har der. Så tager jeg og trækker den her hen på samme måde som før. Uden formatering. Sådan, så er den samme fjernvarmepris, som jeg havde her. Så skal jeg have samlet tab. Det er naturligt. Og fjernvarme. Og det er altså de to priser, jeg ganger med hinanden. Den der, gange med den der. Så det bliver 2.120 kroner. Lidt mindre end det, jeg ellers regner ud. Og så kan man jo så sige, energifortjeneste. Jeg vil ikke kalde det fortjeneste, fordi det kan man måske ikke sådan lige sætte sådan op. Men altså, forskel. Mellem naturlig og mekanisk ventilationssystem, og det her, det er jo kroner. Kroner per år. År skulle der gerne stå. Og det er lige med. Det må jo være den pris der, minus den pris, jeg har herop. Så jeg sparer ved at have mekanisk ventilation 330 kroner per år, når jeg ser ud fra det gængse. Og det er jo ikke møg. Så kan man så sige, at der kan være mange flere faktorer, der spiller ind her. Vi optimerer vores mekaniske ventilationssystem.
vi siger, at det kan godt køre med 90% i virkningsgrad. Vi skal ikke bruge 365 dage om året på det her. Vi kører kun 300 dage. Vi kan godt transportere det rundt med optimalt 700 joule per kubikmeter. Og så i stedet for 300 kroner, så sparer vi så 1100 kroner. Så ved at købe et optimalt ventilationssystem med det rette rørføring og så videre, så kan vi opnå nok en yderligere besparelse. Men det er ikke de priser. Nu kan man sige, når man går ind og kigger på Energistyrelsen, og så finder ud af, at sørge for at få et mekanisk ventilation med varmegænding, kan spare 17.000 om året. Den kan jeg ikke lige se komme. Så jeg skrev til dem og sagde, at det vil jeg gerne have en yderligere forklaring på. Så fandt jeg, at der var sket en fejl. Så tror jeg, at de rettede det til 7-8.000 kroner. Men stadigvæk kunne jeg ikke lige se, hvor de kom fra, så vi var ikke helt enige. Men det kan jo være mange ting. Det kan jo være taget et hus, der er fyret med el, i stedet for fjernvarme. Og så er det lige pludselig en helt anden sag. Fordi hvis det er el og varmet bolig, jamen så giver det noget helt, helt andet. Fordi så er vi jo oppe i fjernvarmepriser, der siger noget andet. Og jeg kan da lige prøve at ændre prisen her. Der, hvis jeg nu ændrer den her pris til en elpris, så er det 2,20 kroner. Det vil det ikke være, fordi hvis man har el, så har man formentlig også registreret sig som værende elforbruger i BBR'en. Og så får man altså lidt rabat efter 4.000 kWh om året. Hvad den lige giver, men lad os sige, den giver måske 1,8 kroner. Og så ser det lige pludselig anderledes ud, så er det 6.800 kroner. Hvis det var det, de har gjort, ja. Det kunne være, det var det, de har gjort, ja. Men ergo, det sådan set viser, det er, hver enkelt, hvor man er her henne, skal man undersøge, hvad er det, de har opvarmet, hvad er situationen i denne her, hvor ligger vi henne, og så videre. Så der er mange ting, der skal med i spillet. Også hvordan man bruger sin bolig, det vil sige brugerens måde at tage tøj på. Har man meget tøj på, jamen så er det klart, så vil den temperatur, som man måske har indendørs, være lavere, end hvis man render rundt i kort bukser og t-shirt. Men denne her pris, det er nogenlunde det. Og så kan man så se, hvor langt mange år vil der så gå, før det er tjent hjem. Det her, det er sådan en optimale pris, kan man sige. Ja. Jeg vil spørge, hvordan var det sådan økonomisk at etablere naturlig ventilation frem for mekanisk ventilation? Ja, men det bliver en lang video, hvis vi så tager lige og stopper den her.